Ja, velkommen til en lille session om kald afvisning. Det er sådan, at kald afvisning det er et af de få modspilsignaler, som jeg synes, I vil have stor glæde af. Ideen er, når man bruger kald afvisning, når marker spiller ud, og første gang, man ikke kan bekende. Når marker spiller et honnørkort ud, et S, som altså lover kongen, man lover altså den honnør lige over den, man spiller, så vil man kalde, hvis man har et kort, som støder til S-kongen. Og til S-kongen, der er det kun damen, der støder til. Hvis et kald, det gør man ved at lægge et lille kort. Så hvis man har damen, så lægger man sit mindste kort. Det er et kald, det er en opfordring til marker at sige, jeg kan godt hjælpe dig i den her farve. Hvis ikke man har damen, altså lad os nu sige, at marker trækker S'et, og jeg har nogle små kort, 9, 5, 2. Jamen, så lægger jeg mit højeste kort og håber, at marker kan se, at det er en afvisning. For at sige, jeg kan desværre ikke hjælpe dig. Hvis man har knægten, altså marker trækker S'et og lover kongen, I har knægten, så skal I også afvise. Man kan ikke lave sådan et halvkald, som nogen tror, man kan. Enten kalder man, eller også afviser man. Og det er vigtigt også at forstå, hvilke situationer, der man bruger kald afvisning. Det er altså, når marker spiller et honnørkort ud, og når I ikke kan følge farve, så er det kald afvisning. Lille kort kald, høj kort afvisning. Vi kan lige følge det lidt til dørs. Hvis marker spiller kongen ud og lover damen, så siger man, at hvis man har noget, der kan understøtte kongen dame, så kalder man, det vil sige, hvis I har S eller knæk, så lægger I jeres mindste kort. Hvis ikke I har S eller knæk, så lægger I jeres højeste kort. Sådan fungerer kald afvisning. Selvfølgelig er man nødt til ligesom at vurdere situationen. Hvis man smider jo ikke stik væk for at give et signal. Men I prøver i hvert fald altid at afstå de kort, I synes, I har råd til. Og igen, hvis marker spiller damen ud, som lover knægten, så skal I kalde, altså lægge jeres laveste kort, hvis I har kongen eller tieren, eller S'et måske, kunne man også kalde til. Og har I ikke noget hjælp i markers farve, så lægger I jeres højeste kort. Det er essensen af kald afvisning. Det er meget, meget vigtigt, at man forstår, at de her signaler, de gælder ikke, når spilfører går i gang med en farve. Så tager man jo bare det kort, man synes er mest begavet, og der honorerer man ofte de regler der, de gængse modspilsregler. Det vil sige, at hvis spilfører spiller et højt kort, og I kan stikke den, så stikker I den, sådan honør på honør, et kort, der har betydning for farven. Hvis spilfører spiller et lille kort, så er det normalt, at man ligger lavt til i anden hånd. Så man skal lige holde tungen lige i munden og så sige, kald afvisning, det er altså kun afkast og markers udspil. Hvis man kommer ind i spillet i øvrigt senere, og marker kommer ind og så spiller et honnørkort, så spiller man også kald afvisning efter samme principper. Det er sådan, at nu tager jeg nogle spil for at vise jer, hvordan det fungerer i praksis. Men det ligger ikke på hjemmesiden. Jeg tager den lige her fra hoften, og så må I hænge på, så godt I kan. Forestil jer, at jeg nu åbner med en sang, og syd går straks i tre sang, og så spiller øst spiller spar bonde ud. Lille spar, og her bør vest lægge spar 8 for at sige,
Jeg er ikke så godt kørende i spar. Jeg har ikke noget i spar. Og Spilfører vinder den hjemme med en af sparhåndlæggerne. Nu går Spilfører straks i gang med kløerne. Spiller en klør. Og der er det måske fjollet at hoppe op og tage klør S med det samme. Kløren, det er jo ligesom den farve Spilfører går i gang med. Så der skal nok... der skal nok blive lejlighed til at få stik på den klasse. I lægger en lille klør, og Spilfører tager den med klør konge, og spiller nu klør tilbage. Og nu skal man kaste et kort herfra, og man kan jo se, at man vil sindssygt gerne have ruder. Så man kunne gøre det, at man lagde ruder 2 som et kald til ruder. Og det vil så have den effekt, at når Marker så kommer ind på klør S, så spiller Marker ruder tilbage, og så Spilfører prøver desperat kongen. I tager æsset, og så damen, og bunden, og tieren, og så får I 4 ruderstik og klør æs. Det er sådan set et ok modspil, men man kan jo faktisk gøre det endnu bedre. Det er jo lidt ærgerligt, at man smider ruder 2 væk, som er et stik. Her vil det være godt, hvis I anden gang ligesom lægger jeres højeste hjerter for at sige, jeg er ikke interesseret i hjerter. Så kan det godt være, at marker ud sådan fra udelukkelsesmetoden vil sige, jamen, I vil ikke have spar, det viste de med spar 8. I har heller ingenting i hjerter, I har ikke nogen klør, så er det ligesom kun ruder tilbage. Og hvis I holder alle jeres 5 ruder, når marker så kommer ind på klør S og spiller ruder tilbage, så får I faktisk 3 sang 2 ned i stedet for 1 ned. Hvis I kaster ruder 2, så er I jo sådan set kastet et stik for modspillet. Så en høj hjerter, og så håb på, at marker er vaks, så finder marker det ruderskift, så går I 2 ned og får alle tider at spille. Vi prøver en hånd mere, som ligner den her til forveksling. Ja, meldingen er identisk. En sang, 3 sang. Osvar Knæk kommer ud. Lille. Og ligesom før, afviser man med spar 8, og Spilfører stikker hjemme på hånden. Og igen, Spilfører går i gang med kløren. Lille klør til klør konge. Alle bekender, og så klør tilbage. Nu vil man godt have, at marker spiller hjerter tilbage. Man har stærke hjerter, men at lægge hjerter 7, den er nok svær for marker at læse, og udover det, så kan det også godt være, at I kaster et stik i hjerter ved at lægge hjerter 7. Så nu vil det være smart at lægge ruder 10 for at sige, jeg har ikke noget i ruder. Og så stikker marker med klæs. Nu bør marker også regne ud, at I har hjerter S dame. Nu bliver det en lille smule svært, men man kan sige, hvis ingenting I har i spar, så ved man, at Spilfører har S konge dame i spar. Så siger I med ruder 10, jeg har ingenting i ruder, det vil sige, I ved også, at Spilfører har S dame i ruder. Og man har set marker vise ud i klør, så I ved også, at Spilfører har klør knægt. Det er 16 honnørpoint, så er der ikke plads til nogen honnører i hjerter. Derfor får jeg også at være lydhør over for markers afvisning i ruder, når man kommer ind på klør S, så vil det være genialt at spille hjerter bunden tilbage, og nu Spilfører prisgivet. Hvis Spilfører putter kongen på, så stikker I med æsset, tager hjerter dame og hjerter 10, og hjerter 7 står jo også, og så går kontakten 1 ned. Hvis Spilfører lægger hjerter 8, så lægger I et lille hjerter, og når den så holder, så spiller marker hjerter igen, og så tager I de 3 hjerterstik, nu sidder I jo med S, dame 10 bag på kongen 9, kontrakten går 1 ned. Så det er sådan, det fungerer, man prøver at hjælpe hinanden, når man ikke kan følge, og når marker spiller honnørkort ud. Vi prøver nu et par eksempler med trumpkontrakter.
Her spiller I fire hjerter I syd, en hjerter, så man er gået ind med to spar, man er alene I zonen, og nu nord-syd kommet I fire hjerter. Og kald afvisning mod en trumpkontrakt, det fungerer I princippet fuldstændig ligesom, når det en sangkontrakt, men I en trumpkontrakt, der kan man jo også kalde, hvis man interesseret I at få en trumfning. Og det det der situation her. Marker trækker spar S, og når man sidder med hjerter på den anden, man kan jo se, hvis spilfører, hvis jeres marker tager spar S og spar konge og spiller spar igen, så kan I overtrumfe bordet, og så kan I jo tage det sættende stik på ruder S. Så med andre ord her, hvis det havde været en sangkontrakt, marker havde trukket spar S, så skulle I lægge spar 9 for at sige, jeg kan ikke hjælpe dig I spar. Men når det er en trumfkontrakt, så skal I opmuntre marker til at spille spar, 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 fordi så kan I få hjerter knægt hjem. Jeg håber, I kan se spar S og spar konge. I kalder, jamen så lystrer marker og spiller en tredje gang spar, spilfører trumfer desperat med hjerter 10, I overtrumfer med hjerter knæk, spilfører må bekendt hjemme på hånden, så går for ruder S, I er, og kontrakten er gået ned. Så man kan godt kalde til to små, hvis marker, det er kun når marker trækker S og lover S kongen, så kan man kalde til to små mod en trumfkontrakt, hvis man er interesseret I at få en trumfning. Vi bytter lidt rundt på kortene, men den kommer til at ligne den her hånd til forveksling. Den her hånd, den beholder vi. Meldingerne går identisk, og marker trækker spar S, lille. I har to små spar, så I kan selvfølgelig trumfe den tredje runde, men I kan jo regne ud, at den tredje runde, hvis spilfører trumfer den tredje runde med hjerter 10, så kan I jo ikke trumfe over I modsætning til spillet før. Så her skal I sige, jamen jeg er jo ikke interesseret I, at min marker tager spar S og spar konge og spiller en tredje gang spar. Jeg er interesseret I, at min marker tager spar S og spar konge og så skifter til ruder. Og det måden at prøve at få marker til at finde det rigtige modspil her, det at tage spar S konge, så skal I afvise I spar, og så lægge spar 2 bagefter. Og nu bør jeres marker sige, jamen der marker vil ikke have spar. Der ligger tre fede klør på bordet, og der må man jo frygte, lad os nu antage, at spilfører viser en lang hjerterfarve I meldingerne, at spilfører kan lægge nogle ruder på den tredje og den fjerde klør måske. Så det er meget vigtigt, presserende for modspillet nu, at få det rodet gennemspil. Så nu kommer der rodet tilbage i stik 3. I tager rodet dame og rodet S. Kontrakten går ind ned. Hvis I havde kaldt I spar, så er det givet, at spilfører havde trumfet med... Så havde marker spillet en tredje gang spar. Så trumfer spilfører med hjerter 10. Det kan I jo ikke gøre noget ved. Så trækker spilfører trumferne. Og så tager syd til sidst sin fire klørstik og smider to roder væk. Og så finder den 11 stik i stedet for 9. Det er altså meget afgørende, at man taler begavet sammen I modspillet. Vi får I prøvens kræfter med en sidste hånd, og så I udlært I kald afvisning.
Næste ånd her. Meldingerne går. En spar. To klør. Vi kan lige skrive meldingerne op. En spar. To klør. Så melder syd to hjerter. Og nu har man sådan lige på nippet til fire spar. Man siger tre spar for at sige til marker. Jeg har tre spar med. Og er på nippet til udgang. Og åbningsånden med 15 point. Til om de to gange dage med anden måske ikke er så spændende. Så løfter man til udgang. Og nu trækker vest ruder S, lille, og forestil jer nu, at modspillet går ruder S og ruder konge og ruder igen. Jamen så ruder dame falder jo anden gang, så når vi spiller ruder igen, jamen så står ruder knæk, og så får spilfører kastet sin klør af, og spilfører kommer kun til at aflevere to ruderstik. Når sparknivningen går galt, kommer den også til at aflevere et sparstik, men spilfører får 10 stik. Så det er vigtigt her, at man... Når marker trækker ruder S, så skal man lægge ruder 9 for at sige, jeg har ikke ruder dame. Så kan den spiller her regne ud, jamen så er det dumt at tage ruder konge også, fordi så rejser man jo bordets knæk. Så hvis man er meget begavet her, så skifter man, inden man tager ruder konge, til klør. Spilfører kan ikke gøre det bedre, end at lægge lavt fra bordet. Og så tager I klør konge, og spiller så ruder retur. Og nu har modspillet fået deres tre minestik, og vest kan læne sig tilbage og vende på beten i spar. Meget fint modspil, hvis I kan se, det er dumt at tage ruder konge, fordi så rejser man bordets ruder knæk, og så spilfører så ud over sin klørtaber. Det kan I jo regne ud. Spilfører har jo kun fire kort i miner, efter det her meldfø. Syd har vist fem spar og fire hjerter. Så det vigtige for gang i det klørstik, mens tid er. Det her modspil, det er, jeg synes, det er en god idé at spille kalav, hvis det er sådan til at overskue, så bør man ikke spille med flere signaler, fordi det er også måske at forplumre det lidt. Men fint, hvis I får tjek på kalavvisning og bruger det rigtigt. Jeg håber, det gav det mening, og jeg håber, I får glæde af det her.